øjeblikket, tøsdreng, nemlig... The Antonelli Orchestra. Du fyrer den der aften her. Jeg tænkte bare på hårbørsten. Du tænkte på hårbørsten, og så kom der i hvert fald det antal ord, vi skulle bruge. Ja. At så længe du er fange. Mm-hmm. Jeg ved godt, at du har fuldstændig styr på det. Men jeg repeterer lige. Ja, tak. Vi spiller om 125.000. Mm-hmm. Hvis du låser den der fast. Ja. Og det er forkert. Ja. Så ryger du ned på 25.000. Ja. Hvis det er rigtigt, så er du oppe på 125 og kan gå videre. Du kan også vælge at sige, det er jeg ikke sikker på. Jeg tager mine 75.000 og går. Ja. Du har to ligelønner tilbage, en hjælpesanger, eller du kan få to rigtige ord og smide ind i den sætning, for at gøre dig lidt mere sikker. Jamen, jeg tror, sommerfuglen i maven, de flyver i retning, når jeg bare sådan skal sige, lås teksten! Jeg kunne godt tænke mig, nu hvor du har låst den her tekst fast, ja, at se ordene et ad gang. Du er så flink. Starten med det første ord. Ja. Ord nummer to. Ord nummer tre. Ord nummer 4. Ord nummer 5. Ord nummer 6.